Nej, du skal ikke noget af. Og kør med den. Bare sæt fart på. Så vær klar til at løbe. Opad. Så kan jeg tage mig her. Ja, kom ind. Bare dæk ind hver, Pia. Nej, vi lige holde det sidste. Fortsæt, Pia. Godt, Martin. Rigtig godt, og du har Amalie på tværs. Kom, Amalie. Fortsæt, Amalie, fortsæt. Sådan, fortsæt. Amalie ind i feltet. Giv med hjem, Pia. Rigtig godt. Pia, husk at dække op også. Olivia, afsted, Olivia. Og så bare op til Olivia, ja. Afsted, Olivia. Fuld gas. Kom så, Olivia. Det er dig nu. Du får den igen. Lynhurtigt. Olivia, afsted ned ad sydlinjen. Kom. Ja, spil hende med. Lort, og så mod mål. Rigtig godt, Pia. Men jeg tror, de har aftalt, at en skal blive hjemme. Den her gang er det meget. Amalie, hvis du får chancen, så hugger du bare på mål. Ja, kom igen. Så tilbage på jeres pladser, Pia. Stik op. Og de forreste kigger lige op. Og på tværs, ja. Flot. Så, ja. Se Olivia også. Bliv ved. Jeg vil lige pille almod. Kom så, Hanna! Vi ved, Hanna! Alma, kom her. Godt spillet. Der er noget vand, der smager af
Godt fortsæt, Pia. Amalie, bliv derinde i feltet. En gang til. Oh. Det var en hollænder. Nej, det var ikke godt, den der. Nej, det tror jeg ikke, de giver gul kort, men den var lige slemt nok. Det var også de dommerne, den det. Det er jo kun mig, der siger, at den var lidt i overgang. Godt spillet, Pia. Rigtig tak. Hun kommer hjem. Eller Thomas, jeg fandt banen. Klokken 11.30 verden, den er 11 nu, ikke? Bare husk, at du skal trykke på den røde. Og Pia, kom herover. Pia, kom herover. Pia, kom herover. Skynd jer lidt, skynd jer lidt. Skal vi ikke have en omgang? Det skal I altså ikke gøre på tør græs. Det er sjovt, Thomas. Skal vi ikke lige have en gang? Hvem var det, der vandt i dag, Pia? Så. Jeg skal ind i... Nej, så er der en, der står i midten, og så jeg. Og så det er solen skinner, og jeg vinder. Målen gæber, de andre taber. Åh, Sådan der, Pia. Det er godt.